Amerika. Alma, vi bygger vores egen herregård. Mads. Mads, hvad laver du? Hvis forvalteren han ser, du sidder og dogner den, så falder der branden ned. Ja, sækkene de bliver flere og flere og tungere og tungere, men af en eller anden underlig grund, så bliver lønnen mindre. Jeg har talt med forvalteren i dag. Hvad sagde han? Vi kan ikke få lov til at skylde til næste måned. Så er jeg bare nødt til at arbejde hårdere. Du tager kartoflerne op i morgen, så kan jeg sælge dem. De er jo først klar og store nok om mindst en måned. Vi har brug for pengene. Se her. Det kom i går. Det er fra min fætter Ludvig. Men det er fra Illinois. Amerika. Det er fra jættet land. Vi tager til Amerika! Jeg har sagt farvel til Karen. Og jeg lovede, at vi skrev til hende fra Amerika. Forvandskider rækker, I ser mig aldrig mere! Farvel alle sammen, vi skriver til jer! Slæk skøderne! Slæk skøderne, Mads! Der er land! Der er land! Så noget ved det sgu. Ej, er det her? Det burde det være. Jamen, her er jo ingenting. Tak for, at du fik os herover, Mads.